Hej og velkommen til min video. Her er en video, som omhandler min proces fra 3. semester eksamen 2023. Jeg vil gerne starte med at præsentere vores agenda. Ja. Først vil jeg lige opfriske jeres hukommelse, hvis I nu engang havde glemt min problemformulering. Hvorefter vi så går ned til til nogle af de idéer, jeg havde til det her projekt, samt hvad jeg så endte med at vælge at arbejde med. Det næste vi kommer til, det er min research, hvorefter jeg kommer ind på nogle af mine modeller og analyser, jeg også har arbejdet med. Hvorefter det næste, det er adfærdsdesign samt UX laws og bla bla bla. Hvorefter det så endelig kommer til nogle prototyper. Efter prototypen, der kommer vi til min designmanual, og endelig kommer der en gennemgang af det egentlige produkt, som er min hjemmeside, enhilsen.dk. Herefter kommer jeg ind på usability test, nemlig en think out loud test, hvor vi bagefter kommer til de forbedringer, jeg har lavet, baseret på den her think out loud test. Responsen på den i hvert fald. Til sidst så kommer jeg med en konklusion, og så er vi sådan set færdige. Så lad os sådan set bare komme i sving. Det her det er min problemformulering. Den lyder således: hvordan kan webshoppen tilføre en moderne og trendy tilgang til salg af håndlavet kort? Med underspørgsmålene: hvordan kan webshoppen præsentere kortene på en måde, der fanger flere generationers interesse og æstetiske præferencer? Hvordan kan webshoppen formidle den personlige værdi af håndlavet kort som en del af sin markedsføring? Og hvordan kan webshoppen inkludere bæredygtige principper i alle aspekter af sit indhold? Ja. Jeg overvejede flere projekter. Herunder så havde jeg en idé om, at jeg gerne ville lave noget med noget duftlys, stearinlys, eller noget hjemme-wellness-produkter i form af nogle diffusers og nogle olier og sådan noget. Men jeg endte med at gå med de her kort. Den originale idé, det var hjemmemalet tegnet kort. Og grunden til at jeg skiftede, det var fordi, at det simpelthen blev for stort arbejde. Fordi jeg havde en meget ambitiøs tilgang til, at jeg ville simpelthen håndmale rigtig, rigtig mange kort og sætte dem ind selv. Men det var simpelthen et for stort arbejde. Men noget jeg havde med fra starten af, det var, at jeg vidste, at den her side, den skulle være hyggelig, den skulle være lidt funky, men også gerne lidt moderne og lidt trendy. Generelt et sted, hvor at alle følte sig inkluderet og repræsenteret på en eller anden måde. Om det så var i kortene, eller i designet, eller hvad det nu engang var. Research og inspiration. Jeg har både undersøgt det danske og det udenlandske marked for salg af kort online. Uden de store resultater. Jeg fandt nogle enkelte sider, jeg mener det var 5 i alt, hvor at 3 af dem faktisk var danske. Men det var ikke sider, som kun solgte kort, så solgte de også andre ting, hvor det var bare iblandt. Og jeg tænkte, at det var et tegn på, at det var det, jeg endelig skulle arbejde med, så det valgte jeg at gøre. Jeg er blevet inspireret af sjove typografier, som jeg viser i mit moodboard, men også af Keith Haring, som er det, vi har et billede af heroppe på siden, og hans kunst, samt pop art generelt. Derudover så har jeg også taget inspiration til de her kort, som jeg har brugt på selve siden, som I også kommer ind på. Og deriblandt så går den her røde, orangelige farve igen, som jeg også er blevet rigtig, rigtig inspireret af. Da det er en af mine favoritfarver, og jeg synes, den passede skide godt ind. Ja. Mit moodboard. Ganske kort. Pause endelig, hvis I gerne vil kigge lidt nærmere. Men her igen kan I se flere farver. Generelt de her lidt funky stilarter, men også sådan lidt hyggeligt. Så, ja. Så for søren. Nu kommer der et læs. Fordi jeg har lavet en målgruppeanalyse baseret på det spørgeskema, jeg har sendt ud. Her der får jeg simpelthen uddybet min brugers ønsker og behov, hvorefter SM tager det med mig i min løsning. Og jeg vil stærkt anbefale jer at pause videoen og lige læse den igennem, hvis I har lyst. Fordi det er den her, jeg baserer mine personer på, som jeg kommer til her. Det er lidt svært at se, så jeg håber, I kan zoome ind. Men jeg har lavet 2 personer baseret på min målgruppeanalyse, som jeg nævnte. Og grunden til, at jeg har lavet 2, det er fordi, at jeg gerne vil repræsentere både den yngre og den ældre del, som var det, der vægtede højst i min analyse. Ja. Så har jeg også lavet en virksomhedsanalyse for at slå fast, hvem en hilsen egentlig er, og hvad de står indenfor. Og generelt lige så meget for, at jeg ikke tabte mig selv i det, så også for jeres skyld. Sådan så I ligesom også kan finde ud af, okay, hvad er det for en virksomhed, vi er med at gøre. Så igen, pause endelig for at læse det hele igennem, hvis det lyster. Så har jeg også lavet
Business Model Canvas, Value Proposition Canvas og Buyers Persona. Og det har jeg gjort for ligesom igen at komme lidt ind på, hvem brugeren er, hvem virksomheden er, og så videre. For ligesom at give et mere klart billede på det. Fordi det var noget, som jeg også godt kunne trænge til at slå fast, nu hvor det er en fiktiv virksomhed. Igen, pause endelig for at læse det igennem, hvis du lyster. Adfærdsdesign. Jeg har udtænkt det kort, eller for at sige det kort, at det selvfølgelig skal være system 1, som er dejligt nemt, når brugeren skal købe noget på den her webshop, men selvfølgelig går det ikke hen uden til system 2, også hvor vi ligesom også skal træffe nogle beslutninger. Jeg vil egentlig ikke sige så meget. Jeg vil sådan set bare sige, at I endelig skal pause for at læse det, fordi ellers bliver videoen rigtig, rigtig lang. Jeg kan også sige kort, at jeg har gjort brug af Jacobs Law, og samtidig har jeg også gjort brug af Hicks Law, men det står der i teksten. Så, jeg går videre. Vi har en prototype. Den kan I se fuldt i min Figma-fil, som er i min rapport. Men jeg har simpelthen valgt at lave den her prototype i Figma, før jeg egentlig begyndte at udarbejde inde i WordPress. Inde på Figma, der vil I kunne se, at jeg har lavet en forside, en kategoriside og en produktside, for ligesom også at få en eller anden vision om, hvordan jeg egentlig gerne vil have, at det skulle se ud i sidste ende. Det er ikke helt kommet til at se sådan her ud, men det minder meget om. Så, jeg er glad og tilfreds. Min designmanual, den ligger også inde på Figma, men nu er den også her. Det er bare ganske kort. Logo, typografier, farver, ikoner og knapper. Det er simpelthen, hvad det er. Og nu hopper vi videre til en hurtig gennemgang af en hilsen. Så vi er tilbage. I det her projekt der er fokus på, at den her hjemmeside primært skal bruges på computer, så jeg har ikke gjort siden responsiv. Så det har været et bevidst valg. Jeg har gjort brug af Elementor, fordi det er det program, jeg har det bedst med, og det er det, jeg finder nemmest at bruge, og det er simpelthen det, jeg har vendt mig til. Og der har jeg simpelthen prøvet at lege lidt med nogle elementer, jeg ikke har prøvet at bruge før. Blandt andet den her timer, som jeg synes var ret sjov i forhold til, at det er jo snart jul, i hvert fald på det tidspunkt, jeg filmer den her video, hvor at der har jeg sat en timer derinde, for ligesom at have den her julekampagne, har du husket kortet, hvor timeren simpelthen er sat til den 20. december kl. 11. Jeg ved selvfølgelig ikke, om timeren er gældende på det tidspunkt, I ser den, men det var den i hvert fald, da jeg lavede den. Så. Ellers så har jeg brugt WooCommerce selvfølgelig til at lave en webshop, og så har jeg brugt temaet Hello Elementor, da det gav mig en masse frihed til at tilpasse en side, som jeg ønskede. Og det har været rigtig, rigtig rart. Så, ja. Usability test. Jeg har testet min løsning på 5 personer, som var så søde og ville hjælpe mig. Så sad jeg og skrev ned, mens de ligesom fortalte mig, hvad de tænkte. Der har været lidt problemer med nogle funktioner, der ikke virkede. Og både nogle ting, som ikke gav mening for dem. Blandt andet der var den her, der stod bare en om os sektion. Der var en lille en nede i footeren, og så var der en fuld side, hvor jeg selvfølgelig godt kunne se, at det giver ikke nogen mening at mase flere elementer derned end højst nødvendigt. Og slet ikke, når man der kan gå ind og læse det fulde stykke. Så der har været lidt småting, som lige skulle ændres, men generelt har mine testpersoner været virkelig, virkelig glade og tilfredse. De har ikke været så kritiske, så det er jo kun dejligt. Men det kritik, de så har givet, det har jeg også arbejdet videre med. Igen, jeg har fjernet den her søgefunktion, fordi den var falsk. Så det var ikke nødvendigt for den. Eller det var ikke nødvendigt for mig at have den, fordi at jeg sælger jo kun kort. Og de er alle sammen i kategorier, så sværere var det heller ikke at finde det kort, man nu engang ledte efter. Så det fjernede jeg. Og så var der det her konto-ikon, som jeg fik kalibreret, so to say. Så nu sidder det et rigtigt sted, og man kan også trykke på det. Så ja, småting er fikset. Det er dejligt. Skide fedt. Det var sådan set det for min præsentation. Jeg håber, I kunne lide den. Ja, der er vel ikke så meget at sige end tak fordi I så med.